Det, der begyndte som en lokal folkemusikfestival i 1975, er jo i dag blevet til meget mere det. One of the last great festivals in the world. I'm thrilled to be here. Det hele begyndte i det små i 1975 her i den gamle Vandmølle. Det, der begrunder den her festival, det er, at den bygger og har sit udspring i den musik, som alt andet musik står på skuldrene af. Fra den stille begyndelse er Tønder Festival vokset til det, den er i dag. En af de vigtigste scener for musik fra hele verden. Flere tusinde frivillige hjælper og sørger for, at festivalens gæster får en dejlig oplevelse ud over det sædvanlige. It makes folk music rock, and it makes me warm and fuzzy like red wine. Koncerterne finder sted på den store festivalplads og i hele den smukke gamle Tønderby. Tønderfestivalen er fed, fordi den er ikke kun for gamle mennesker med skæg. Den er for os alle sammen. I've had many friends, at least 5 of them, 5 musicians who have played this festival and loved it and told me I had to come. And I'm happy to say that there is truth in advertising. Vi sætter en stor ære i at hele tiden at kunne præsentere nye navne på vores festival, så publikum kan høre det her for første gang. Tønder Festival, sidste weekend i august. En verden af musik.